Kære brødre, der er et meget vigtigt arbejde, der skal udføres. I må hjælpe jeres brødre i Østen. Tyrkerne har overvundet de kristne i kamp og lagt Guds konge i krig. Hvem er så kristendommens fjende? Tyrkerne er fjender af Gud og alt, hvad der er helligt. De omskærer kristne, klæder alter og forurener døben fra dem. De torturerer de kristne til døde, og de voldtager de kristne kvinder og skænder børn. De opstaller heste i de hellige kirker, og den hellige grav er besat af urent folk. Men frelselsen er ikke uopnåelig. Hvis I vil pleje jeres udødelige sjæle, så skynd jer modet frem som Guds Herre og befri den hellige grav. Find det smukt og dø det for Kristus i den by, hvor han døde for vores synder. Lad Guds Herre råbe mod hans fjender. Deus vult, Deus vult. Amen. Den kører. Jeg tror, det er nok.